Den 30. juli 1933 kom en gruppe på en 12-14 nazistiske stormtropper marcherende ind i Tønder, mens de sang nazistiske slagsange. De var på vej hjem fra en øvelse i håndgranatkast. I Tønder ventede en gruppe på en 30-40 arbejdere på dem, og det kom til et voldsomt slagsmål. Hjemmetyskerne brugte gummiknibler, og arbejderne brugte stave fra et plankeværk. Slagsmålet i Tønder var ikke typisk, men det var et tegn på, at nazismen i 1933 kastede sine skygger over Sønderjylland. Da Hitler kom til magten i januar 33, håbede mange i det tyske mindretal, at han ville bringe Danmark til at afstå Nordslesvig til Tyskland. Håbet blev styrket, da ledende slesvig-holstenske nazister krævede Nordslesvig tilbage i marts og april det samme år. De danske sønderjyder svarede med at rykke sammen. De dannede nye store foreninger. Folk meldte sig ind i 10.000 vis og deltog i massemøder og sportsstævner. Ideen om et nationalt fællesskab og de store massemøder, det havde de danske organisationer til fælles med nazisterne. Men i modsætning til dem betonede de danske organisationer, at de ikke kun var nationale, de var også demokratiske. Der var dog undtagelser. Netop i 1933 fik det lille danske nazistparti en sønderjysk leder, Fritz Clausen. Han var også stærkt national, men ikke demokratisk. Og de store danske organisationer regnede ikke ham og hans parti med til fællesskabet, og Fritz Clausen fik aldrig rigtig fat i sønderjyderne. Ved valget i 1939 førte Socialdemokraterne, de radikale, de konservative og Venstre fælles valgkamp i Sønderjylland. Den var vendt imod det tyske mindretal og nazisterne. Cirka 80% af vælgerne støttede dem, mens de hjemmetyske nazister fik godt 15% og de danske nazister knap 5%. Et flertal af sønderjyderne holdt fast ved budskabet fra 1920. Sønderjylland skulle være dansk og demokratisk. Noget andet er så, at den danske bekymring for grænsen var overdrevet. Faktisk blev grænsen fra 1920 den eneste af Versailles-fredens grænser, som Tyskland ikke ændrede med magt, hverken før eller under den anden verdenskrig.